Jeg er født ned på gulvet med blyant i hånden og tegnet og som barn. Og når jeg var 10-11 år, så var jeg så heldig, at mine forældre sendte mig på et børneakademi, hvor jeg også fik lov til at udvikle mig. Og helt fra jeg er 15 år, har jeg kun valgt de skoler, hvor der var noget med billedkunst. Så det har bare fulgt mig hele vejen igennem. Og siden jeg kom så her til Danmark i 1986 for at studere på det fynske kunstakademi. Og det er så der, hvor jeg kunne være billedkunstner, sådan som jeg altid havde ønsket mig. Hvor, når jeg boede i Island, så var det mere, at jeg skulle arbejde fuldtid og så ved siden af at lave min kunst. Og det var ikke så tilfredsstillende. Lige nu så udstiller du dine tegninger i Studio Gallery i Odense. Ja, det er så udstillingen, hvor jeg har med de tegninger, jeg kalder historier i blyant. Og dem har jeg tegnet, altså jeg har tegnet med det tema siden 2011. Og det handler så om os mennesker og hvad vi gør ved os selv og hinanden. Og det er meget følelsesladet og mange historier i dem, og derfor hedder det historier i blyant. Men det er ikke noget, du normalt gør, tegner i blyant. Du bruger også farver. Ja, jeg er mest maler, men har haft en lang periode nu, hvor jeg har tegnet, og det er så også fordi, at jeg har haft sygdom, som jeg har, som har taget hele al min tid og energi, og det tog mindst 3-4 år. Og så er blyanten mere tilgængelig end at stille farver op og arbejde med maleriet, hvor maleriet er også mere flygtigt, og når man er meget syg, så er blyant og en streg mere konkret at arbejde med. Jeg blev syg af kræft i tyktarmskræft, hvor jeg blev opereret første gang og vågnede op med en pose på maven. Og så heldigvis et år senere, så blev den opereret tilbage. Men det var sådan, på et år blev jeg opereret to gange og sådan 5 timers operationer og åbnet helt herop og herned, så det var en ordentlig omgang. Og kunne du male der og tegne samtidig, eller kunne du tegne der samtidig? Ja? Nej, overhovedet ikke. Jeg kunne ligge på sofaen, og det fulgte jo også kæmpe kemo, hvad hedder det, kur og andet. Nej, jeg kunne ikke lave noget som helst. Jeg kunne trække vejret. Men jeg skrev meget. Jeg skrev også om min, hvordan jeg havde det. Og det er ikke så meget, jeg kan bruge til noget, men det hjalp mig med at komme igennem, fordi jeg er en meget aktiv person, og det at skulle bruge så meget tid på en sofa, det er et helvede for mig. Sygdom er sygdom, men at skulle være inaktiv, det var svært. Så hvor lang tid havde du en pause med maleriet og tegningen? 2-3 år. Måske er det kun 2, fordi så startede jeg med, at lige så snart jeg kunne have bare lidt energi, så gik jeg i gang med at tegne. The Studio Gallery er begge dele studio, eller atelier og galleri, som er drevet af to meget dygtige kunstnere, Christine og Jean. Jeg udstiller så mine tegninger, mine store tegninger, som jeg har arbejdet med siden år 2011, og hvor jeg har holdt mig til de meget store formater, helt op til 1,25 meter gange 1,5 meter. Men den handler så om adskillelse, og det er igen sådan lidt hede landskab. Nok lidt islandsk, fordi der er ikke mange steder, der er så meget plads uden menneske ting.
her i Danmark. Men den person, der går det forrest, hun siger, hvorfor går du fra mig? Men det er faktisk han, der går. Det her billede handler også om parforhold. Og det tager jeg faktisk lidt pis på mig selv, altså hvor jeg er sådan, ja, jeg ved ikke om jeg tør at sige grim, men sådan en gammel dame med knold i hovedet og meget maskulin og stærk og holder om en forkullet tingest. Og så siger hun, jeg elsker dig så meget. Ja, vi kan se, at hun holder på sin flatning og måske ligesom ærer den, eller ja, hvad skal man sige. Hun er i hvert fald meget fokuseret på den flatning, men billedet hedder Tiden lærer alle sår. Og så kan man se, at der er sket noget, men man får sådan set ikke noget at vide, hvad det er, fordi det er ikke det, det er relevant. Men man kan se, at det er gået meget lang tid, så pointen er måske, man lærer tiden alle sår. Så det har faktisk været det, der har gjort, at du har begyndt med de tegninger på grund af din sygdom? Jeg startede før jeg blev syg, men man siger, at man tit ved, selvom man ikke ved. Selvom jeg ikke vidste, at jeg var syg, men jeg har nok vidst det et eller andet sted. Så ja, måske. Min kunst er min bearbejdning på livet. Altså, om det er mine egne sygdomme, eller erfaringer, eller glæder, eller mine medmenneskers oplevelser. Det er det, det påvirker mig. Man kan sige, at selv livet det er min store inspiration. Her bag ved mig er det så de ansigter, jeg startede også på, før jeg blev syg, og så er det kommet tre mere, efter jeg var syg. Og det er igen også lidt historie, hvor jeg ikke vidste, at jeg var syg, men hvor jeg kan lidt se bagefter, og der var jeg allerede i gang med nogen bearbejdning. For eksempel det der billede her, den hedder Så kom døden, og den hedder Jeg ejer vinger. Og der er man ikke syg, så er man fuld af styrke, og det var meget, inden jeg blev syg, meget det i mig, og jeg kunne ikke ramme sådan noget. Og det siger mine billeder også lidt om. Og den siger, jeg hører ikke noget. Og så kan man tolke, hvad man ikke hører. Det kan man bruge til, hvad man vil. Det var 2012, jeg blev først opereret. Så det er 4 år, og jeg er ved at finde min energi og livsenergien tilbage, så det er meget fint. Og det ved jeg, at jeg også startede med at male igen. Men jeg kan ikke helt slippe de tegninger. Jeg er ikke færdig med dem, så de bliver sådan lavet sammen med maleriet. De tre her, det er så dem, jeg har lavet. Det er de nyeste. Og de er sådan meget enkle og meget synes jeg, skrøbelige. Ja, det tema vækst, som jeg har arbejdet med, det er sådan meget rummeligt tema, synes jeg, hvor jeg kan putte alt ind i, som nu kommer til mig. Og i det her tilfælde på den store her, så er det ligesom, jeg synes, det beskriver meget min vækst efter min sygdom, hvor det ene blad, eller blade, er ned i mørket, og det i midten, det er ved at nå langt op, og det tredje, det halter lidt. Det hænger lige i hjørnet der.
Så på den måde er det altid nogle erfaring og følelser, det kommer i mine billeder, selvom de kan virke meget forenklede og ja, måske nogle vil synes næsten naivistiske. Jeg vil mere sige, at de er stiliserede og forenklede til den kerne, som jeg nu har lyst til at snakke om. Men de er meget anderledes end dine tegninger. Ja, det er noget helt andet. Altså, hvor tegningerne, de er meget konkret noget med os mennesker. Hvor væksten er mere, kan rumme alt, altså os mennesket. Men for eksempel den dernede, den er måske mest livsenergi. Og hvor kommer livsenergi fra? Jamen, i det tilfælde er den måske fra lyset. Ja, det billede derover, det er, det handler også om energi, og vi kan sige, at det næsten er en vulkan. Altså, det er, og det er så, ja, men jeg er ikke god til at sætte ord på mine malerier. Det tror jeg, andre er bedre til, men jeg ved indeni, hvad de betyder. Og det er nok også meget islandsk, den der kolde blå farver, så det er isnet, og så den krukke, eller hvad det er, som der er lige før, den kan tænde ild i sig selv. Det tror jeg er typisk islandsk. Hele mit liv har været præget af noget med selvstændighed og ikke være afhængig af noget. Og det har så også gjort, at jeg har altid været anderledes i min tolkning, i mine malerier og tegninger, fordi ja, de skal ikke være præget af noget andet end det, som er ægte inde fra mig. Og hvis jeg synes, at det minder om noget, så dur det ikke. Og jeg er meget hård ved mig selv, og ja, det er ikke hvad som helst, som får lov til at blive godkendt. Selvom det kan tage mig kort tid at skabe værket, men det kommer ikke væk fra mig, før det er blevet kigget og vurderet helst halvt år eller et år. Men nu har du det her fantastiske værksted. Hvad er din... Hvor meget tid bruger du herude? Al den tid, jeg kan komme til. Altså, hvis det er et lille øjeblik, så er jeg i gang, og lige i august, så kommer jeg på folkepension, og så kan jeg stoppe lidt med at undervise. Altså, jeg vil ikke holde helt op, men jeg kan skrue det lidt ned, så jeg får endnu mere tid til mine billeder. Fordi det er et og alt for mig. Det her billede med den røde sten i den krukke, eller hvad det er, det er faktisk et af mine yndlingsbilleder, og jeg kan også rigtig godt lide at lave meget meditative billeder, hvor det er altså svært at sætte ord på, men hvor billedet ligesom kommer til at leve ind i dig, og det påvirker dig meget, hvis du giver dig lov til at kigge længe nok på. Og for mig er det, ja, jeg ved ikke, om vi skal sige hjertebillede, måske.